chat, vi har da snart nogle coins, der vil noget. Så lige prøv at sende alle dem her til klubben her. Shit, jeg rammer sådan, og der er sådan rimelig chilleren. Pogba. Jeg skal også lave en ny formation til chat. Holdvælger. Hvilken position skal jeg tage? Nu er jeg nødt til lige at have nogen, der er gode til lige at komme med et eller andet input. Opstilling. 5-4-1, 4-2-3-1, 4-3-3. Når nogen, der siger 4-3-3, den er nice. Så problemet er, at min nuværende opstilling på det hold her, det er 4-1-2-1-1-2. Hvad er det? 4-1-2-1-2. Den er lort. Den er god, den her. Okay. Så har vi en bur målemand. Det er en tysk, engelsk, fransk, engelsk, fransk. Det er måske lige målmanden, vi starter ud med. Send tilbage til klubben. Så nu sender alle de gode spillere ned på bænken engang, så har vi lige noget at kigge ud efter. Så Lar har vi gerne bruge, men vi vil mere bruge. Jamen, den virker også rimelig nice. Du burde sælge helt lort og bygge noget op. Burde jeg det? Når du kan permanent for one, de fleste af de kort, du er ikke særlig gode i forhold til metaen, der foregår i spillet for tiden. Hvad er det for en meta? Man kan også når Messi godt nok kun 400k. Åh, bare hvad er det dyr, mand. Bare slet ikke nogen af de der spillere, der jeg har lige nu. Nu har man da mændt det derinde i stedet for din venstre bak. Så jeg synes gerne mere med alt, der er fransk. Chimabel fra P. Du burde rigtig bare steppe frem sammen til et fedt hold. Er det sådan der? Jeg tror, du har Theo Hernandez. Ham der? Om det er kun til låns. I er kun til låns. Han vil så slet ikke passe ind der. Men skal jeg sælge ham der Salah-chat? Salah er god til det høje. Ja. Det vil nok også godt kunne et eller andet. Okay, chat. Jeg tror ikke, vi kan... Jeg tror ikke, vi skal spille med mere for i dag, jeg skal så... Men der er en, der sender link til det her squat her, chat. Det her, det... Hvad siger du til det her? Så for det Marlen. Neymar skal nok ud, tror du? Ja, han passer... Okay, Neymar skal ud, han passer slet igen. Hvis vi minuser Neymar, så er det 600.000, vi skal have fra det der beløb der. Jeg har råd til Ronaldo, som det ser ud lige nu. Ham der har jeg. Ham der er ikke så dyr. Ham der har jeg også. Kante kan godt være, at vi skal hoppe ind med en anden. Se det her. Ja, det er også en mulighed. Men det er lige før, jeg skal have en anden FIFA-dude til at hjælpe mig med det her, fordi jeg er godt nok selv på pega til det. Hvorfor har han pandebånd på? Jeg tror, han spiller tennis. Nå, chat. Jeg skal en tur til Fredericia, og så skal jeg til indsamlingsarrangement i morgen. Så jeg er meget for i dag.